Indbikon er en teknologi, som forarbejder i vores tilfælde hvedehalm til bioethanol primært, samt to andre slutprodukter, som vi kalder C5-melasse og vi kalder ligninpiller. Råmaterialet, vi får ind, er i form af store 500 kilo tunge baller, som bliver kørt direkte i nogle tilfælde fra marken eller fra landmandens lager, bliver kørt til vores produktionsanlæg her i Kalundborg. Det er dansk halm, vi bruger, og i vores tilfælde er det faktisk hvedehalm, vi bruger til at producere bioethanol.